selv, for det er ikke så godt, hvis du har tænkt. Jeg øver lidt med halen, det er ikke sødt. Det var sådan en stor hale også. I forhold til den anden, jeg synes, det var stor. Det kan næsten heller ikke gå stærkere, kan jeg vinde. Ja, tak. Og den kan rent faktisk også træde. Mhm. Den godt. Favorit Ask fra Centrum og fra Silvester. Det er den første april og eget og afslut på den foregår. Dernæst vil jeg kalde det 35. Favorit Ask fra Kjærn. Stikpæk Platina og far er producør. Det er meget eget og afslut Ask. Så skal vi have nummer 342. 342, der hedder French Chic. Sidste ring. Og vi starter med kanon 339 fra Kjærn. Det følger en favorit med kontinenter, som vi går fra, og det er et bagfølge, der født den 1. april, og det er jo stor følge, det er også store ramme, og højstillet, og sådan egentlig meget roligt i sin opbygning. Det må vi godt lige sådan en lidt mere feminin udtryk, men det har for den feminin præg ellers i resten. Hansen er uden midnat, men har til gengæld en lang og sprog skulder, og også en velmarkeret mange, og en her god overligning, som er smidig. Det har nogle stærke lemmer, især forlemmerne, af dem vi har scoret højt på. Så har følge en velbalanceret rummelig galop, så det er følge, vi gerne vil se i finalen her senere. Tillykke. Kanon nummer 339. Det er opfyldt efter favorit Ask, hvor fra Containeren, hvor vores far Silvester, der fik 1. april fra Kurt Kamuki Forborg. Og vi siger en hånd til det her dejlige. Efter favorit Ask fra Kurt Kamuki Forborg. Det næste film, vi får ind, det er kanon nummer 371, Kalesi Lox, efter Sissi Senor Ask fra Jorden Arler og Peter Børsen i Sønder Vildstrup i Kolding. Og så får vi kanon nummer 342 ind. Det er French Chic Hillock. Et følge efter favorit Ask fra Sydøy Hillock i farve. Og det sidste vi får ind er kanon nummer 338. Kanon nummer 338, Fiore i Ask efter favorit Ask.